God aften. Så klokken 7:15. Lad os tage et glas cola. Det kunne så være en del 2. Jeg mister min internetforbindelse. Yes, jeg nåede slutningen af episode 4. Godt lige tænde noget lys. Men jeg vil forsøge at få fat i en tekniker i morgen. Jeg vil ringe og prøve at bestille en tekniker. Det er så fredag i morgen. Det vil så sige, hvis der bare er 10 dage til der kommer en tekniker, jamen så kan mit modem stoppe med at virke. Men så kan jeg jo prøve, når hvis det stopper med at virke, og jeg har bestilt en tekniker, så kunne jeg prøve at sætte det til selv. Jeg ved det ikke, men jeg har sådan en USB-dongel. Jeg har sådan en USB-dims, der går til min mobiltelefon. Der bruger gigabyte, men der er jo ikke sådan, der har 20 gigabyte og sådan noget. Nej, jeg har sådan en her. Man sætter til en mobil, men der er sådan et lille program med en kode, man skal printe på et til. Jeg tror, det program sidder i den her. Hvis jeg propper den i derop, den her. Men det er altså ikke en, jeg kan uploade 20 GB om dagen. Jeg tror, jeg har 20 GB data, så jeg har ikke sat mange data på mit mobilabonnement. Så, men lidt har jeg selvfølgelig. Men det er sådan, at jeg selv kan, jeg lige kan se en lille smule Netflix. Det er ikke sådan til at uploade kæmpe videoer. Man kan selvfølgelig godt uploade kort video lige på 2 minutter og lige fortælle, at jeg har mistet min internetforbindelse med det der med at lave sådan nogle lange videoer på mange gigabyte. Det kan jeg ikke. Det er sådan, at jeg kan lige kan bruge til at komme på min, jeg skal også kunne komme på min netbank og sådan noget. Altså hvis jeg mister min net, der ikke når kommer teknikker, hvis teknikkerne ikke når at komme, inden mit internetforbindelse lukker, jamen så har jeg kun den til at gå op på min netbank og sådan noget. Og NemID og sådan noget. Så jeg kan ikke bruge det. Jeg kan ikke bruge det til at bare ligge og kigge Netflix på dage. Og så bruge 20 GB data på det. Så må jeg læse nogle tegneserier eller et eller andet der. Men nu vil jeg hoppe i seng igen.